giver sig ikke. Hvad fanden? Nej. Op ved den ikke. Ja. Det var sandt. Ja. Ja, det er spændende, at vi får op her. Man kan jo ikke rigtig gætte på, at den er stor nu. Ej, er nu kan det også bare være... Altså, hvad sker der? Ej! Nej. Men nu kan jeg se noget. Ja, det kan jeg også. Det er to. Ja, en og tre. Hvad sker der med det der? Jeg kan kun fange mange fisk. Det er tre. Der er tre, ja. Det er jo... Og de ser flot ud. De ser flot ud. Åh, det kan man se på kameraet her. Det ser fedt ud. Det er jo tre kæmpe igen, jo. Det er jo helt... Det er i bunden, det er der stor. Det er jo fuldstændig lærligt, det der.